Det er ikke helt fyraften endnu for Ty Pennington og hans hold, de er klar til mere ekstrem hjemmeservice efter pausen. Og så skal vi ind i magtens korridorer i Det Hvide Hus med 6. sæson af Præsidentens Mænd. Det er, når vi runder midnat. På gensyn lige straks. Præsenteret i samarbejde med Ipren. Let's kick it off. Lille eller stort budget. Think big, spend some money to save money. And I swear to you, you can do it. Jamie lærer os. This is kind of what's going to save the day. The freezer. At lave mad på den kloge måde. It just proves that leftovers do not have to be boring. This, my friends, is a weapon in the kitchen. Boom. Done. You want some of that? Come on in. Jamie skærer ind til benet premiere torsdag kl. 20 på TV3 Puls. For meget. That day you need to change. For lidt. You are eating less than a 4-year-old. Kan Dr. Christian få dem til at ændre det? The consequences of that, it was death. Super Size vs. Super Skinny sæson premiere tirsdag kl. 20 på TV3 Puls. The Blacklist premiere mandag 21. oktober på TV3 og via Play.dk. Vil du se fabelagtige familiefilm? Tak for det. Hvad med masser af børneserier? Yeah! Så må du prøve Viaplay. Med Viaplay streamer du så mange film, du vil, inklusiv de sjoveste familiefilm. Godt, godt. Du får også hele sæsoner af de bedste børneserier. Wow. Se så meget, du vil, når du vil. Oplev ubegrænset streaming. Prøv nu på Viaplay.dk. Er I med mig, drenge? Yeah! Viaplay. TV, sport og film. Online. Efteråret er over os, og det er en god undskyldning for at putte sig i sofaen på en lørdag aften. Nu på lørdag kan du se Bridget Jones' dagbog efterfulgt af Elizabeth the Golden Age. Nu er det tid til ekstrem hjemmeservice.